Hej, jeg hedder Sara Sevgaard, jeg er 13 år. Jeg går på Byplanernes skole, og vi har lige vundet finalen i Nordjylland. Og i 2-0, og vi spillede helt vildt godt. Og hvem spillede imod? Vi spillede mod Frejlev skole. Og du er ikke ret gammel i forhold til de andre? Nej. Jeg går kun i 7. klasse, men jeg elsker at spille fodbold, så. Og hvor spiller du til hverdag? Jeg spiller i B52. Så det er de her baner her, ja, du er... min hjemmebane. Okay. Hvordan har det været at spille i kredsfinal? Det har været sjovt. Jeg var spændt, fordi at mange af mine holdkammerater i min hjemmeklub spiller også i Frejlev. Så dem, de var modstanderholdet? Ja. Så hvordan var det at klasse dem? Det var fedt. Helt vildt. Er der så håneret til træning, og de skal puste dine støvler? Ja, vi har aftalt, at vi må håne en dag. Kun en dag? Ja. Okay. Nu står I og er i kvartfinale i Ekstra Bladet Skolefodbold, verdens største skolefinale. Hvordan er det, 13 år gammel? Det er fedt, også fordi at jeg var med sidste år, der kom vi ikke ret langt. Vi kan også se på vores hold, at næste år, altså vi får ikke lige så godt hold, som vi har i år. Så det er også helt vildt fedt oplevelse. Så. Hvordan kan det være, at en 13-årig anfører? Jeg tror, det er fordi, at jeg ligger meget vægt i fodbold, og jeg har meget sådan... Der er meget sådan styr på holdet, og vil gerne sådan have, at vi skal være der til tiden og sådan noget. Og så valgte de andre mig, fordi at jeg som sagt har været så god til det. Og sådan, ja. Hvordan er det? Det var fedt. Det var dejligt. Det må være en fed fornemmelse. Ja. Og du har også kæmpet helt vildt. Man kan se, at du har jo jord op og ned af dig og i hovedet. Og... Ja. Så du giver dig fuldt ud? 100. Altid. Hvordan... Er det bare en skrøne, eller er man sådan lidt mere, når man kæmper, og måske giver sig lidt mere, og lidt mere ras, når man er rødhåret? Nej, jo, det måske, jeg ved det ikke helt. Og I har tre på holdet, der er rødhåret? Ja. Det er meget skægt. Ja. Hvad vil du sige, at I skal blive bedre til? Vi skal få mere spil på midten, i stedet for, altså jo, vi er rigtig gode til dybdeløbende, men vi skal spille noget mere rundt, men... Ja, og så skal vi holde mere styr på sådan vores mand, hvor de løber hen. Det er noget, I skal bruge vinteren på at træne på? Ja. Hvordan har du det med, at I skal gå og vente i så lang tid på, at I skal spille kvartfinale? Altså, jeg synes, det er lidt træls, fordi der er meget lang tid til. Så. Men så må vi jo bare træne og øve os og glæde os til, den dag kommer. Det bliver fedt. Ja.